Afghanske Tamil Shakel er ved at gøre sig klar. Så det er min måde at udtrykke mig. På sine 2 ben er han ved at krydse landet. Vi er næsten midtvejen. Her står i Korsør. Med sig har han noget, han skal nå at aflevere. Og det er bare med at komme afsted. For fredag skal han nemlig være med sin løbetaske Har en god tur. et bestemt sted i København. Ja. Kulturministeriet i København, og det er fristen til at aflevere ansøgningen. Ready, steady, go! Go to Ja, vi ses. I ministeriet skal Sønderborg og Sønderjylland Slesvigs ansøgning om at blive europæisk kulturhovedstad 2017 afleveres. For den afghanske sønderjyde mener, at regionen har mere end blot det sønderjyske kaffe- og kagebord at byde på. Vi kommer med alle mulige crazy ting. Ja. Så det dur ikke at få gummiben nu. Næsten 100% sikker, at jeg kommer i Gåbehøj i København. Det er ikke første gang, at Tamim Shakel lader fødderne tale. Jeg løb engang hele Danmark rundt i 2004. Året forinden var han sammen med sin familie flygtet fra det krigsramte Afghanistan. I alt 1300 kilometer løb han på sin tur rundt gennem Danmark. Ja. Og det var min egen måde at udtrykke mig og sige tak til Danmark. Den ugelange tur fra Sønderborg til København er på lidt under 200 kilometer. Men den opmærksomme seer vil sikkert undre sig over, hvordan langdistanceløberen kom fra Fyn til Sjælland. Vi kørte over broen, det må man ikke, og løb på broen.